stadig bruge 5 euro. I de sidste 10 år der har regeringen og Dansk Folkeparti forgyldt de rige med skattelettelser og vendt ryggen til, når de multinationale selskaber har snydt i skat. Samtidig har de kørt vores økonomi i sænk og givet stor del af, eller gjort stor del af den danske befolkning arbejdsløse. Nu er det på tide at få rettet op på det og få luftet ud ind på Christiansborg. Vi er enhedslisten med at annullere skattelettelsen til de 10% rigeste i samfundet. Det er dem over 500.000 i årsindkomst. Så det er de rige, der kommer til at betale for krisen, og ikke de almindelige arbejdere. Penge vil vi blandt andet bruge på at forbedre vores velfærd og genopbygge vores velfærdssystem. Sørge for, at de cirka efterhånden 200.000 arbejdsløse i Danmark får ordentlige forhold. Og vi vil genopbygge det solidariske velfærdssystem. Vores skattekroner skal ikke længere forgylde de private sygehuse, men bruges på de offentlige sygehuse, der tager imod alle borgere i Danmark, ligegyldigt hvor stor tegnebogen er. Tak. Kasper Bæk Jensen, Enhedslisten. Og Lisbeth. Ja, jeg hedder Lisbeth Bæk Poulsen, jeg er fra SF. Vi sidder her i dag, fordi at Lars Løkke han endelig kunne finde knappen og trykke på den. Og det tror jeg faktisk, de fleste er så glade for, fordi vi har jo ført valgkamp længe. Men jeg er specielt glad for det, fordi at det giver os en chance for at kunne mindske den her periode med et par måneder i forhold til, hvis han havde klistret sig fast til sædet helt ind til sidste dato. Hvis vi vinder det her valg, hvordan konstellationen så kommer til at se ud, SSF med Enhedslisten, nu må vi se hvad de radikale er eller vil. Nu plejer Daniel at drille mig, så jeg vil lige starte i dag med at komme med det fantastiske Svend Auken citat om at forhandle med de radikale, det er som at sømme budding fast på væggen. Vi glæder os meget til at se hvad I vil, fordi nu vil I også lege lidt med konservativ. Vi håber I vil lege med os, fordi det bliver både meget sjovere, og det bliver også meget bedre for Danmark. Fra 2008 til 2014, altså om knap 3 år, der fra regeringens egen tal, der er der planlagt en stigning i gælden på 277 milliarder. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Og så er nogle partier, som siger, at de har eneret på økonomisk ansvarlighed. Altså det skriver jo til himlen. Lige nu der bliver der er den offentliggjort en gæld eller et underskud på 85 milliarder næste år. Og jo større det her underskud det vokser, jo færre penge er der jo også til velfærd, til investeringer i forskning og grøn energi og alle de her andre ting, som vi synes der skal til for at få os ud af det her døde vand. Alle de mange ting, som vi plejer at bryste os af, at vi er et land, der har formået at have god velfærd, samtidig med, at vi har høj beskæftigelse og tager hånd om de svageste. Mange af de her parametre, der har vi jo bare styrt dykket de seneste år. Jeg så en opgørelse her den anden dag over det her lighedsindeks, hvor lige er vi. Der er vi simpelthen raslet ned, og en masse østeuropæiske lande, som vi normalt synes, vi er sådan lidt bedre end på de her parametre, at de er faktisk mere lige end os. Og nu skal du heller ikke blive sådan noget lighed for enhver pris og uden grund. Grunden til, at vi gerne vil have et lige samfund, og derfor vi er enige i en del af det eneste, siger ikke med de samme metoder, men det at have et meget lige samfund, det gør også, der følger en masse andre goder med. Det bliver et mere trygt samfund, lige samfund har mindre kriminalitet, lige samfund har faktisk også større velstand, og alle de her goder, de følges altså ad, når man rasler ned eller rasler op af ulighedsskalaen, hvis man kan sige sådan. På 3 år der har vi også mistet 170.000 jobs, og det går kun én vej. I dag kom der nye tal. 1.000 flere i arbejdsløshedskøen. De her tal de bliver tit maskeret af regeringen, specielt Lars Løkke, som siger, at der var mange flere arbejdsløse under Nyrup. Nej, det var der ikke. Grunden til, at han prøver at fifle det her igennem, er, at han tæller ikke alle dem med der i aktivering. Jeg har altså selv prøvet at være arbejdsløs. Man har ikke fået et job af at sidde på et jobsøgningskursus, eller skal sidde og lege med farvekridt eller andet. De folk, der er i aktivering, de føler sig lige så arbejdsløse som alle mulige andre. Og måske endda mere, fordi at de sidder og spilder deres tid. Det er noget af det, vi vil gøre op med. Ordentlig behandling af arbejdsløse. Reel opkvalificering, efteruddannelse til dem, der har brug for det. Så skal vi selvfølgelig have kickstart økonomien. Det vil vi gøre ved at fremrykke offentlige investeringer. Penge, vi alligevel skal bruge
på at renovere skoler og veje, plejehjem og alt det her andet, som skal gøres på et tidspunkt, og som kun bliver dyrere, jo længere tid vi venter, men som lige nu kan kickstarte økonomien og skabe arbejdspladser. Det sidste, jeg har ikke tid til at komme rundt om det hele, men det her, det er uddannelse. Vi har lige i SF og SFU kørt en uddannelseskampagne, hvor vi er rundt og siger goddag til alle de nye studerende på universitetet, på ungdomsuddannelse osv., været på bustur rundt i Nordjylland. Og på samtlige områder inden for uddannelsesområdet, der er der jo blevet skåret ned. Det går den forkerte vej med målsætning om, at 95% af unge skal have en ungdomsuddannelse. Der bliver skåret på uddannelse inden for universitet, forskning. I 2012, næste år, der bliver skåret 2 milliarder. I 2013 yderligere 4 milliarder. Der bliver flere og flere studerende, som de så siger, har fået flere penge. Der er blevet færre penge per studerende. Men samlet set, fordi der er så mange ekstra, der er startet på en uddannelse, samlet set er selvfølgelig blevet givet flere penge, men per elev eller per studerende er der blevet givet meget færre penge. Og hvis der er én ting, vi bare skal satse på de næste par år, de næste mange år, så er det at få startet en uddannelsesrevolution, som simpelthen kan sørge for, at unge, de får en uddannelse, at de ufaglærte, som måske ikke er unge, men at de får uddannelse. Vi har en ambition i SF om, at de 40.000 ufaglærte, dem vil vi have givet uddannelse og opkvalificering. Vi kommer sikkert til at snakke om nogle flere ting, så jeg vil slutte her, for jeg tror måske også, at jeg vil opbruge min tid så rigeligt. Men selvom det er sådan lidt af Tordenskjold soldater her i dag, for det mest kan jeg se, så er det rigtig dejligt at være her på Nordkraft, en af de fantastiske steder i Aalborg. Tak for det. Inden jeg går i gang, så vil jeg ikke spørge, hvor mange her er ikke medlem af SF eller SFU? Okay, runner. Det var da næsten en håndfuld. Yes, jeg hedder Daniel Nyborg Andersen, og jeg er medlem af byrådet i Aalborg. Det har jeg været i 6 år. Folketingskandidat i Nordjylland, ligesom de øvrige. Så har jeg en bachelor i kommunistisk informatik, osv. Det helt store emne for den her valgkamp, det er jo økonomi, vækst, arbejdspladser, arbejdsløshed, jobs osv. Det er det område, der ligesom dominerer det hele, og det er der meget god grund til det selvfølgelig, fordi at før man kan alle de andre ting, vi gerne vil, så skal man selvfølgelig have styr på økonomien til at gøre det. Og det kan man jo få på flere måder. Der er ingen tvivl om, at efter vi har været i det, der sådan set hedder recession i nogle kvartaler i træk, så er der så kommet et lille bump. Jeg har joket lidt med, at det kan være grund til, at der er kommet lidt gang i økonomien nu. Det er fordi, at nu er der valgkamp, og alle partierne har brugt en masse reklamekroner og købt en masse plader ude i Silvan og købt en masse spots og roll-ups og hvad ved jeg. Det er sikkert det, der har gjort, at vi nu har 1% fremgang i økonomien. Så det er jo ikke imponerende, og når arbejdsløsheden den samtidig stiger, så kan man jo ikke sige, at alt det er fryd og gammel. Og det er rigtigt, som Lisbeth siger, at man kan da godt skabe nogle sådan umiddelbare arbejdspladser lige nu og her ved at fremrykke investeringer i skole og veje og hvad man ellers skal lave institutioner. Og det er sådan set heller ikke voldsomt imod. Altså, det er da okay. Vi kan sagtens bruge pengene i Aalborg i hvert fald, og vi gør også alt, hvad vi kan. De penge, vi får lov til at låne til investeringer og alt, hvad vi nu overhovedet kan, det bruger vi op og stop. Bygger over 3.000 ungdomsboliger i de her år og så videre, så det er helt for. Når vi så ikke går videre i vores udspil til at sige, vi skal bare fremrykke alt muligt, så er det fordi, at det er jo netop planlagt investeringer for de næste år. Og jamen, det vi fremrykker til nu, det mangler så også om et par år, og hvis det så ikke giver det ordentligt, det boost, som vi egentlig ville have haft, så ser det bare endnu værre ud. Det vi skal, det er, at vi skal satse på en varig vækst, noget der virker. Det vi skal sørge for, at sætte noget i gang i noget, som uanset hvordan det går, jamen, så har vi brugt pengene godt. Og det er derfor, vi snakker primært om en klimajobplan. Det vil sige, at vi kan skabe nogle håndværkarbejdspladser ved at sige, at vi giver penge til energirenoveringer af eksisterende bygninger. Men samtidig så betyder det jo også, at nogle af de ting, som vi sælger og som vi laver i Danmark, kan få fremgang. Vi laver vinduer, det er vi gode til i Danmark. Vi er gode til at lave pumper, vi er gode til at lave råguld, den slags ting, som har med. Så der skaber vi nogle arbejdspladser inden for nogle fag, som rent faktisk giver gode effekter i Danmark. Samtidig med det, så når man har lavet energirenoveringer, så har man jo så
alt andet lige i al fremtid en besparelse på energiforbruget, som jo er lavere forbrug i penge, og som jo også er godt for miljøet. Og det er jo ikke nogle to dårlige fluer, der er slået med samme smæk. Det er derfor, vi siger, at det er det område, som vi satser på at gøre det største forskel indenfor. En af de ting, der er sket for et par uger siden, det var, at regeringen kom med deres, og S og SF kom med deres boligudspil, boligpakker. Og det man jo kan sige, det der er sådan set en af grundene til, at vi har så meget krise i Danmark, er jo faktisk fordi, at vi har givet for store skattelettelser til boligejerne. Fordi at vi har lavet nogle meget fordelagtige lån, i hvert fald på kort sigt. De er ikke særlig fordelagtige, når det går skidt, og når renten stiger, og når økonomien er... Så er folk teknisk insolvente og kan ikke sælge deres bolig og går konkurs, og hvad ved jeg, vi er i hvert fald stavnsbundet. Men vi har lavet et overophedet boligmarked, fordi at vi har frosset ejendomsværdiskatterne. Når vi så ved det, så synes jeg ikke, det er særlig smart, at vi i en krisesituation, så vil gå ud og give endnu flere milde gaver til boligejerne. Det tror jeg ikke er vejen frem. Vi mener faktisk stadigvæk i Radikale Venstre, at ejendomsværdiskatterne de er for lave. Det vil vi sådan set stadigvæk gerne hæve. Det mente SS også engang, men det kan Lisbeth måske redegøre for, hvorfor man ikke mener mere. Hvorfor man hellere vil give gaver til boligejerne. Og så skal jeg lige sige, det vi selvfølgelig skal, det er, at vi har en meget, meget nedslidt regering. Vi har nogle ministre og nogle folk fra Venstre, Konservative, Dansk Folkeparti, som er fuldstændig i panik. Vi ser det hver eneste dag, de melder ud i øst og i vest. De springer fra alt, hvad de kan, at forlige både med hinanden og med andre folk, og der er ingen, der har nogen som helst anelse om, hvad de mener om noget som helst, og det hele det sejler. Så vi skal selvfølgelig have en ny regering. Om ikke andet, så får vi at slippe af med alle dem, der har siddet de sidste 10 år. Der er ikke nogen af dem, som har mere tilbage i sig. Så vi peger fuldstændig entydigt på Helle Thorning-Schmidt som den næste statsminister, uanset hvad der sker. Men vi vil gerne, når der så er nogen, der siger, jamen hey, på side 8 i jeres program, der står sådan og sådan. Skal vi ikke vedtage det? Så siger jeg, nej, okay, hvis det er vores politik, vi gennemfører, så vil vi selvfølgelig gerne det. Og det gælder eksempelvis til tilbagetrækningsreformen. Vi har altid gået ind for at forringe efterlønnen, og sådan set også gerne afskaffe, hvis vi kunne slippe afsted med det. Fordi vi synes sådan set, at det eneste rigtige, det er, at der skal være lighed for alle. Og som det er nu, der er det jo sådan, at hvis man er træt på arbejdsmarkedet, hvis man har et lavt lønsjob, så kan det sådan set være svært at have råd til at betale til efterløn. Jeg har for eksempel ikke selv betalt efterløn, egentlig ikke, fordi jeg ikke ville, men fordi jeg synes, jeg ikke havde råd til. Men så når man bliver 60, så dem, som har vellønnet job, dem, som har siddet godt i det, de kan så gå på efterløn, og dem, som der har haft et dårligt betalt job, og ikke har haft råd til at betale efterlønsbidrag, jamen de bliver så tvunget til at arbejde videre. Der indfører vi så en seniorførtidspension, som er for alle, sådan at så snart du er fyldt 62, så skal du sådan set bare gå til lægen, han skal give en lægeerklæring på, at jamen, du er nedslidt, fint, så er du på førtidspension. Det synes vi sådan set er mere retfærdigt, end at det kun er dem, som der har betalt efterlønsbidrag, der kan komme på efterløn. PS, hvis man er nedslidt, hvis man har været på sygedagpenge inden, så må man slet ikke komme på efterløn. Så altså, det er jo kun for raske mennesker, sådan er systemet. Jeg tror, at jeg vil tage af for nu, og så se, hvad det banden bringer. Tak for det. Ja, tak. Jamen, jeg vil gøre det kort og præcis. Jeg hedder Charlotte Sigurdsson, jeg er 24 år gammel, og så læser jeg sociologi ude på Aalborg Universitet. Og så er jeg for folketingskandidat for Dansk Folkeparti. I Dansk Folkeparti har vi helt to konkrete forslag, som vi gerne vil få gennemført for, at de studerende får bedre forhold. I dag er der et loft for, hvor meget vi studerende må tjene ved siden af SU. Dansk Folkeparti var grunden til, at indkomstloftet for 3 år siden blev hævet, fordi vi ser gerne, at motivationen og lysten til at arbejde, den bliver vi ved med at have, selvom vi skal ud og læse. Det er sådan, at når man har en tilknytning til arbejdsmarkedet, allerede fra man er teenager i dag, så kan man se, at det er sådan, at man har større chance for at have et uafbrudt arbejdsliv, og hvis det er, man endelig bliver arbejdsløs, så kommer man hurtigt i arbejde igen. Så det at have et arbejde, når man allerede bliver 15-16 år og kan fortsætte med det, indtil man kommer ud på arbejdsmarkedet, det er virkelig noget, der gør noget. Uddannelse er gratis i Danmark, og det er privilegium for alle sammenlignet med alle, i forhold til hvad der er af resultater ude i verden. Til gengæld er de skolebøger, vi skal betale for, de er rigtig, rigtig dyre, især dem på universitetet. Vi skal give mellem 2.000 og 4.000 kroner for bøger per semester,
Og det er altså ikke usandsynligt, at sådan en udgiftspost, det kan være næsten det halve af ens budget for en studerende i løbet af en måned. Og derfor så er der faktisk mange, der ikke starter på en videregående uddannelse, altså, fordi de simpelthen ikke har råd til at købe de her bøger. Så jeg synes altså, at de her bøger, de skal gøres fradragsberettigede, ligesom det er for almindelige lønmodtagere, som er under videreuddannelse. Og så vil jeg gerne sige det, som Lisbeth hun siger, det er simpelthen løgn og latin, at der er færre, der får en ungdomsuddannelse i dag, eller vi får en lavere grad af folk, der har fået uddannelse. Det er sådan, det er fra 70'erne til 90'erne, der var cirka så steget til, at hver anden fik en ungdomsuddannelse. Hvis du går ind på Danmarks Statistik, hver fjerde havde en ungdomsuddannelse. Hvis du går ind på Danmarks Statistik i dag, så kan du se, at sidste år, der fik hver anden en ungdomsuddannelse. Det vil sige, at vi har faktisk fordoblet de mennesker, som har taget en ungdomsuddannelse i forhold til, hvad de gjorde i 90'erne. Så det passer simpelthen ikke, det Lisbeth siger. Men det her valg her, det kommer også til at handle rigtig meget om økonomi. Og der har Dansk Folkeparti været med til at sikre, at vi har en god økonomi i fremtiden. Vi har indført nogle reformer, som gør, at vi ikke gældsætter os selv, og vi ikke står i en lige så slem situation, som det er i USA og i de sydeuropæiske lande. Vi har simpelthen sørget for, at der er tryghed omkring familiernes økonomi, og familierne de kan simpelthen disponere uden usikkerhed i forhold til, at der ikke kommer skattestigninger eller rentestigninger i fremtiden. Så hvis tilliden til økonomien den skal fastholdes, så skal I stemme på Dansk Folkeparti. Og hvis I gerne vil have forbedret jeres forholdene for jer som studerende, så skal I også stemme på Dansk Folkeparti. Ja, mit navn er Jesper Toksvær, kommer fra Det Konservative Folkeparti. Og i den her tid, der kan man jo ikke rigtig åbne for et fjernsyn eller en avis, uden at man bliver bombarderet med partiernes synspunkter på de forskellige større områder. Så derfor har jeg i mit oplæg valgt at fokusere på nogle af de lidt mindre områder i min valgkamp, så I kan se, hvor jeg adskiller mig fra de andre konservative kandidater. Først og fremmest er jeg stor modstander af, at man skal betale for produkter, man ikke ønsker. Her tænker jeg i særdeleshed på licensen til Danmarks Radio. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvorfor man skal tvinges til at betale til en institution, man ikke ønsker, bare fordi man har en internetforbindelse, eller man gerne vil se Robinson-ekspeditionen på TV3. Derfor synes jeg, at licensen skal afskaffes. Men personligt mener jeg ikke, at det er en statsopgave at drive tv-station, så derfor synes jeg, at vi skal gå skridtet videre og privatisere Danmarks Radio. Og jeg køber ikke argumentet med, at det vil være døden for intelligent tv på de danske tv-kanaler, for jeg tror på, at der er et kæmpe marked for ting, der stikker dybere end hvem vil være millionær og X-faktor. Et andet område, jeg har stor fokus på, det er bilejerne. Men modsat S og SF, der vil indføre bompenge i København, der mener jeg i stedet, at vi skal gøre noget for sikkerheden og miljøet. Jeg synes, vi skal sætte bilafgifterne ned, så den danske bilpark kan blive forynget. På nuværende tidspunkt der har vi de højeste bilafgifter i Europa, hvilket også gør, at vi har den ældste bilpark i Europa. Og det er klart, på nuværende tidspunkt tjener staten 40 milliarder på den her konto, men jeg mener, at de penge må kunne findes andre steder. Her i Nordjylland har man jo ydermere det problem, at vi har mange mennesker, der bor i områder, hvor den offentlige transport ikke er en mulighed. Derfor bliver de ekstra hårdt ramt af, at der er høje afgifter på deres private transportmidler. Men når man nu kommer med forslag, der vil koste staten penge, så er man jo også nødt til at finde dem et andet sted. Og der mener jeg, at vi er nødt til at gøre op med os selv, hvad der er den enkeltes opgave, og hvad staten bør klare for os. Er det for eksempel statens opgave at smøre madpakker til børnehavebørnene, eller er det egentlig forældrenes? Vi skal bedre staten ned til de ting, der faktisk er statens opgave, såsom pleje, syge, ældre osv. Men også her kan vi finde penge. For velhavende, hvorfor skal velhavende pensionister have folkepensionen? Hvorfor skal velhavende studerende have SU? I stedet for skal vi målrette ydelserne til de, der har behovet, og så give dem det mere, så vi sikrer, at de også har en anstændig tilværelse. Til slut vil jeg lige snakke om et nyt forslag, som de konservative sammen med de radikale er kommet med i dag, nemlig at vi skal genindføre gruppeeksamen på universitetet. Det må jeg desværre indrømme, at det er en stor modstander af. Jeg synes, at gruppearbejde på universitetet er en fantastisk ting, og det er uden tvivl noget, der er med til at hjælpe de studerende ud på det arbejdsmarked, eller hjælpe de studerende til at være klar til det arbejdsmarked, de skal ud på bagefter. Men ligesom man går til en jobsamtale alene på arbejdsmarkedet, så må man også forvente, at folk de kan gå alene ind i eksamenslokalet. Tak for. Ja, tak. Du har stoppet præsentationsrunden. I allerede begyndt at stikke lidt til hinanden, kan vi se. Så nu kommer vi til debatrunden, hvor I kan debattere indbyrdes over at folk i salen til et spørgsmål. Og vi har, eller jeg laver et herreliste, og I kan skrive på nu.
Jespers indlæg her til sidst, det viser i høj grad, hvorfor vi har brug for en ny regering. Som jeg sagde, de aner ikke, hvad de selv vil. Nasser Carter var ude sammen med Margrethe Vestager og siger det, vi har ment hele tiden. Vi skal selvfølgelig afskaffe Integrationsministeriet, for beskæftigelsen skal ligge i Beskæftigelsesministeriet og så fremdeles. Det skal ikke være sådan, at der er særlige regler for udlændinge, og det gør jo simpelthen bare, at administrationen den er hårdere. Så sagde Lars Barfod et par timer senere, ej, det mener vi ikke alligevel. Så sagde Nasser Carter et par timer senere, jo, vi gør så. Så går de ud igen konservativt sammen med radikale og siger, vi vil gerne igen indføre gruppeeksamen. Så sidder Jesper og siger, nej, vi vil ikke. Vi har set i går, hvordan hele misæren med, at Pia Christmas Møller, hun er blevet genopstillet igen på konservative, og så i dag kan vi så se, at de konservative i København siger, det vidste vi egentlig ikke, og nu er de ved at undersøge, hvordan det egentlig er foregået. Det er total panik før lukketid. Der er ingenting, der fungerer. Jesper starter med at sige, at jeg vil fortælle, hvordan jeg er uenig med resten af de konservative. Det er det, der går ud på lige nu. De skal positionere sig og være den mest ekstreme, fordi at der er kun, de bliver for måske kun valgt den 6-7 stykker, og så er det bare med at være den, som der brager igennem. Ikke? Altså, det er simpelthen uværdigt, og det er totalt uholdbart, og de er bare ikke regeringsmodne, når det på den måde skal foregå. Jeg synes det er et skægt argument, Jesper han har med, at vi skal afskaffe licensen, fordi at det er ikke noget, man ikke lige har lyst til. Men så kan man også sige, jamen, men det var Jesper næsten også inde at sige, at vi skal også afskaffe skatten, fordi jamen, altså, vi betaler jo skat til alt muligt, vi har kulturstøtte, den vil han sikkert også afskaffe, fordi at Jesper, hvis han ikke ser ballet, så skal der ikke, kan der ikke være rimelig rigtigt, hvis vi giver penge til det. Eller hvis Jesper han nu aldrig sejler med færre, hvorfor skulle han så give støtte til det, eller hvad i himlens navn det nu er. Vi kan finde på, eller hvis Jesper han ikke har været på hospitalet på Sjælland, hvorfor skal han så give skat til Sjællandske hospitaler, når han kun bor i Nordjylland? Altså, man kan ikke sige, at man skal afskaffe noget, bare fordi man ikke selv bruger det. Fuldstændig vanvittig argumentation. Jeg er fuldstændig enig i, til gengæld, at vi skal sænke afgifterne på at anskaffe en bil. Det er alt for dyrt, og det gør, som Jesper ganske rigtigt sagde, at vi har nogle alt for gamle biler, nogle biler, der forurener alt for meget, nogle biler, der har alt for lidt sikkerhed. Vi ved, nyere biler kræver simpelthen færre dræbte, og de kører længere på literen, og det er der god fornuft i. Men måden, vi skal gøre det på, er selvfølgelig, at vi skal have pengene ind, og det skal vi jo, fordi vi har en ordentlig, det der hedder road pricing. Men det er jo ikke mere end en uge siden, det kom frem, at det har regeringen også afskaffet. Nu har de sagt i deres seneste regeringsgrundlag, at det vil de arbejde for at få gennemført. Teknologien har været klar i 12 år. Den er klar. De skal bare sige, at det vil vi gerne gøre. Men lige præcis den hollandske model, som de har kigget lidt på, at de har fundet ud af, den fungerer ikke så godt i Holland. Og så afskaffer de det. Og altså, man kan ikke sige, at man skal sætte bilafgifterne ned uden på en eller anden måde at begrænse bilismen, fordi ellers så får det jo bare et boost fuldstændig ud af proportioner med noget som helst. Og altså, der er problemer nok med trafik og forurening og med trængsel og hvad ved jeg. Så det er ikke vejen frem. Ja, men jeg synes, vi bliver nødt til at nuancere det der med bilerne lidt, fordi det koster så meget altså ikke i penge, at producere en bil, transportere den fra, hvor den er blevet samlet osv., at der går mange år, før at det i et klima-miljøregnskab går op. Så man kan ikke bare sige, at hvis du køber en ny bil, så er det skide godt for miljøet. Altså, man skal... Nej. Nej, jeg sagde, det er en paneldebat. Altså. Okay. Du kan ikke forklare alle teknikkerne på 37 sider. Nej, men man kan ikke bare sige, lad os skrotte alle vores biler, og så købe nogle super nye nogen, og så er det bare top nice for miljøet. Sådan fungerer det altså ikke. Man skal have de her biler i rigtig, rigtig mange år, og det er faktisk udmærket at køre rundt i en halvgammel bil, hvis den kører nogenlunde på literen osv., i stedet for at købe en ny. Fordi den sviner er på til at producere ting, transportere dem. Vi har jo global handel, hvor vi transporterer ting fra den anden ende af jordkloden. Når vi gør det, så koster det også rigtig meget det regnskab at transportere. Nå, men jeg vil egentlig lige sige noget til Lotte, for jeg forstod faktisk ikke din kommentar før. Jeg talte om ungdomsuddannelser, og du siger noget med, hvad anden får en ungdomsuddannelse i dag. Ej, det er altså mange flere. Heldigvis så får de fleste unge i dag en ungdomsuddannelse. Enten gymnasie, erhvervsskoler og tekniske skoler. Det vi gerne vil, og som regeringen jo også gerne vil, det er at have en målsætning med 95%, der får en ungdomsuddannelse. Det er gået den forkerte vej. Vi bevæger os væk fra det mål. Det er heldigvis stadigvæk langt over 50%. Men det går den forkerte retning, og det har det gjort i 10 år, bortset fra i 2003, hvor der var lige et positivt år. Men ellers så går den forkerte vej væk fra den målsætning. Og det synes jeg, vi skal sætte alt ind på, og sige, det skal vi simpelthen have opfyldt.
Og det handler om at kunne fastholde de unge på forskellige måder. Det handler om, at unge mennesker på erhvervsskoler, hvis de ikke kan finde en praktikplads, så bliver de nødt til at droppe deres uddannelse lige pludselig, hvis det heller ikke er muligheden med skolepraktik. Altså ligesom at sige til en anden G'er, vi beklager, at du kan ikke lige tage 3. G med, så du kan aldrig fuldføre din gymnasieuddannelse. Derfor har vi i SF sagt, at vi vil have en praktikpladsgaranti. Det andet bedste er skolepraktik, men under alle omstændigheder, så skal man kunne gøre sin uddannelse færdig på erhvervsskolerne. Og vi vil skaffe flere praktikpladser ved at sige, alle de private virksomheder, som kommuner og stat osv. Samarbejder med, ud over at kigge på pris og kvalitet, så skal man altså også løfte et socialt og samfundsmæssigt ansvar. Fordi de har også en interesse i, at der en dag om 10-15 år er de mennesker, de skal bruge. Fordi ellers så står vi måske i en situation, hvor der slet ikke er nok til at varetage de her jobs, fordi at de kun er nået halvvejs i deres uddannelse, og så stoppet, fordi de ikke kunne finde en praktikplads. Så det mener vi, at det skal være et krav om, at man indregner det, når man samarbejder offentligt-privat.